Jo, alle sammen, det har hun her, og i dag, så har jeg en anden YouTuber med, Mr. E-Crafter. Kan du sige hej? Hej, jeg elsker at snakke med dig selv, og fan. Jeg er YouTuber ikke, så det skal man gøre. Mm. På høje plan. Siden du er en YouTuber... Og tak for, at jeg må være med. Jamen, ja, det var så let, ja, selvfølgelig. Jamen, siden du er en YouTuber, så vil jeg gerne spørge dig om noget. Hvor meget kender du til artikel 13, som EU er i gang med at implementere? Altså, enten så ved jeg alt om den, eller så ved jeg intet om den. Men jeg ved så meget, at de er i gang med at diskutere omkring, hvordan vi håndterer copyright på platformer som YouTube og Google og internettet. Og det indebærer selvfølgelig musik, videoer og tv-branchen, nyheder, BBC, alt sådan noget der. Det er film, for den sags skyld, er nok det der, de rammer mest, men nok musik er nok det, der er tydeligst, og det er musik, okay, nu prøver jeg lige at sige igen, det er musik, eller musikartister, der er bange for, eller altid er bange for, at deres musik bliver stjålet, og andre kan tjene penge på det. Jeg synes dog i forvejen, at YouTube er gode til det, ligesom, og måske alt for gode til det, at spotte sådan noget der, fordi jeg kan huske, for ikke ret lang tid siden, der brugte PewDiePie noget musik, eller brugte ikke noget musik, men han spillede, jeg tror, det var 20 sekunder Despacito på en guitar, og han lavede bare sjov med sangen. Det blev copyright strike, eller hans video blev demonetized for det. Så jeg ved ikke, hvad den her regel 13 skal godt. I sidste ende. I hvert fald på YouTube, og det er ligesom der, jeg har mit fokus på. Mm. Og det er også rimelig meget sandt, faktisk. Alt det du siger. Og hertil, så kan jeg lige prøve at forklare lidt nærmere omkring det. Fordi problematikken her, det er ikke kun det, som du snakker om, med at det er det bare giver copyright strikes ud til folk. Problemet er her mere fundamentalt. Det er det her, de her medier, og det er ikke kun videoer, det er musik, det er nyhedsartikler, det er filer, altså eller software, det kan være alt mulige typer af digitale medier, som er i fare her, for at kan blive copyright-striket. Og det, der er problematikken her, det er også, at de ikke definerer, altså artikel 13 definerer ikke ordentligt, hvad der er de her digitale medier. De definerer ikke ordentligt, hvor meget man må bruge det. Og hertil, der kan jeg lige prøve at, sige, hvad for nogle af de her problematikker er gennem den her hjemmeside, som jeg har fundet, som jeg også synes, folk burde tjekke ud. Der står her, the vague terms in Article 13 will lead to over-censorship. Two decades of evidence, such as with the US DMCA notice and takedown provisions, which are much less burdensome, already show this. Expanding much liability massively will similarly increase censorship online. Så på grund af de her termer, som de bruger i artikel 13, og det er sådan nogle lovtermer, som også kommer ned i beskrivelsen, lidt mere en opsummering på, hvad de er. De beskriver, at det skal for eksempel være de generelle medier. Det skal være på generelle online hjemmesider. Så det er ikke kun på YouTube, det er også på Facebook, TikTok, Twitter, Facebook har jeg sagt. Det kan også være, at din skole kom hjemmeside. Altså de skoler, der bruger det der intranet. Det kan også godt være der faktisk. Og det er et problem, fordi de ikke beskriver det ordentligt. Og de her artikel 13. Så en anden point her, det står der også for eksempel her. Many of the proposals in artikel 13 create literally impossible standards requiring a prevention of infringement on platforms that cannot be accomplished. Det betyder, at på grund af de her standarder, så betyder det, at du, at dem, som har copyrighterne, for eksempel musikartisterne, filmmagerne og generelt alle personer, som laver noget, de kan copyright strike dig, fordi for eksempel, hvis du bruger et sekund af en sang, eller af en sætning, eller noget i den stil, så kan det ende med, at du bliver copyright-striket, på grund af, at ham, som har lavet den her quote, eller musik, eller whatever,
han tænker, det er en dårlig idé det her, det må du ikke lave. Og så copyright striker dig på den måde. Og selvfølgelig, det sjoveste her, det er det her, de her regler, der kommer her, det er jo meget godt for musikmagerne, det er meget godt for filmmagerne og alle de andre. Men for eksempel for os, dig og mig, hvis nu jeg lavede et eller andet om dig på min YouTube-kanal, så kan du teknisk set lave en eller anden form for retssag imod mig, men problemet er så bare, at det skal stadig igennem sådan en lang køre med, hvad hedder det, med advokater og betale millioner af kroner på, hvad hedder det, på at sætte op i retssag og sådan noget der. Så det, det hjælper ikke særlig meget os i virkeligheden. Så det er i hvert fald artikel 13 handler om. Så det ved ikke, om det gav så meget mening. Jo, kort sagt, det er business-relateret, og de har tænkt på business, og ikke tænkt på den enkelte person på internet. Mm. Det er sådan, jeg lige kunne ramme det op til. Jamen, det er helt rigtigt. Og en anden ting, som er faktisk lidt en form for relation til det her, det er artikel 11. Og artikel 11 handler omkring det her, der står her, the link tags, som handler omkring, hvordan informationen og linksene, de må blive distribueret. Så et eksempel her er for læserne. Det står her: a link tags will make it harder for readers to find and share news on their platform of choice and will reduce the number of alternative perspectives on analysis to explore. Det betyder, at de her tags, og jeg ved ikke helt, hvordan man skulle oversætte det dansk, udover at det skal være en form for linkskat på en eller anden måde, hvor at den måde, som man deler links ud til folk på, det skal man blive betalt for at gøre. Så for eksempel, hvis nu at jeg vil gerne, link til noget musik, ikke download til musik, men bare en eller anden musik, for eksempel hans hjemmeside, eller noget af den stil, eller til nyhedsartikler for eksempel, jamen det kan jeg godt, men så skal jeg betale for det. Og det er jo sådan virkelig dumt at gøre, og jeg forstår ikke, hvordan det kommer ind i billedet, men problemet er bare her, at hvis du for eksempel linkede til en YouTube-kanal, eller til en YouTube-video, så skal du betale for det, på grund af, at det er stadigvæk personen, som har ophavsretten, som skal give dig tilladelse til at dele linket ud. Og det er allerede et problem. Det er igen et kæmpe problem. Så det er i hvert fald artikel 11 kommer til at handle om. Og det ved jeg ikke, om det giver mening også for dig. Altså giver mening som at jeg forstår det, eller giver mening som at jeg synes det er godt eller dårligt, fordi jeg synes, det giver mening som at du forstår det. Jeg forstår det, men kort sagt synes jeg det er åndssvagt, fordi så ødelægger du byggeblokkerne til internettet. Altså det man bruger internettet på, det bliver totalt udlagt der. Og så bliver ikke internettet mere, og så bliver det: hey, velkommen til Nordkorea, her må du kun det her. Ja, exactly. Og problemet her, det er ikke fordi det er dårlige ting som sådan. Problemet her er mere, at det er selve ordstillingerne, eller ikke ordstillingerne, hvad hedder det, udtrykkene, og den måde de har brugt ordene på, det er meget generaliseret. Så det er det, der er problemet her. Så bare, det er i hvert fald kort omkring, hvad de her artikler handler om, og vi har lige gået lidt i dybden med det. Så det vi skal gøre for at fikse det her, det er for det første selvfølgelig at notificere folk om det. Altså lave video omkring det. Sig det til folk, både skoler, skolelærere, politikere og alle andre personer. De skal få det at vide det her, at det er et problem. Og hertil, der skal vi også sige det til politikerne, som er repræsentanter for Danmark i EU. Og nu snakker jeg ikke om, at vi skal spamme dem med at sige fuck artikel 13 hele tiden, men vi skal forklare dem, hvad for nogle ting vi kan gøre for at fikse det. Så her har jeg en liste over de ting, vi kan gøre for at fikse artikel 13, og så måske ændre i reglerne, sådan at man stadigvæk skal implementere det, men at det er ikke så stramt en regel. Så der står her for eksempel: maintain the hosting safe harbor, letting platforms know exactly what they can do to avoid liability. Det betyder, for eksempel hvis nu YouTube de ser en video omkring et eller andet fra TV2 for eksempel, og YouTube de tænker, det her det er en TV-udsendelse, det er et problem, den fjerner vi med det samme. I stedet for at gøre det på den måde, så er det, at man kan for eksempel sige til YouTube, okay, hvis de ting, jeg uploader, eller brugerne uploader på YouTube, de er til
velgørende formål, hvis det er til skolebrug eller noget andet, jamen, så må du gerne blive op på YouTube for eksempel. Og så behøver YouTube ikke at gøre noget ved det. Det der problemet er, at de ikke ved, YouTube ved ikke, hvad der er forkert og hvad der er rigtigt i det her tilfælde. Så det er noget, man skal sørge for, at man kan ligesom specificere noget bedre. En anden ting, det er for eksempel, der står her, clearly defined, eller define what is meant by appropriate and proportionate, as it provides absolutely no guidance to service providers and is left wide open for litigation and abuse. Så appropriate og proportionate, det betyder, at man ikke helt ved, eller vi ved ikke, hvad det betyder, fordi for eksempel, hvis nu man sagde, jeg vil gerne quote noget, som Lars Løkke Rasmussen har sagt, og men hvor meget må jeg sige der, hvor meget må jeg bruge af det, hvis jeg for eksempel quotede ham på en sætning, er det appropriate? Er det okay at gøre det på den måde? Det ved vi ikke, og det er det, der er problemet med artiklen. Så det er der er problemet her, og alle de her ting her, det kommer ned i beskrivelsen omkring, hvor man kan læse mere omkring det. Så det, man skulle gøre, det var netop at sørge for at kunne sige det til politikerne og få snakke omkring det her. En anden ting, som jeg tænkte på faktisk, det var det her YouTube Content ID infringement ting, der er på YouTube. Den her filterbot, der er på YouTube. Den kan de jo stramme på YouTube. Og her tænker jeg, har du nogle forslag på, hvilke alternativer, der skulle være på det her filterbot? Altså, robotter er ikke til nogen løsning lige nu for tiden, fordi robotter kan ikke scanne imellem følelser. De scanner kun, hvad kan man sige, hver enkelte ord. Altså, de tager det helt ordkorrekt. Hvis der står fuck, så er det grimt. De kan ikke tage sarkasme. Det er helt ordkorrekt. Så hvad mindre man designer en eller anden fuldstændig helt vildt intelligent robot, der kan scanne sådan noget der, stadigvæk lave fejl, fordi det gør robotter nok stadigvæk, men det er bare langt ud i fremtiden, når hovedet kunne gøre sådan noget der, og som du selv siger, det der med, kan jeg sige det her, har jeg lov til at tage det ud, og har jeg lov til at crowd om på det her, han har sagt en sætning her, må jeg godt bruge det i videoen. Altså en løsning på det, hvis det her kommer til at ske, det er at bare nævne det. Altså sige ordkorrekt, hvad han sagde, på den måde han sagde det. Jeg ved godt, det er ikke en særlig god måde at gøre det på, fordi så kan man finde, finde på hvad som helst. Altså så kan man lave endnu mere, altså så kan man lave endnu flere fake news og vrøvlehistorier. Netop fordi man ikke kan argumentere for det, fordi man ikke må bruge det. Men en anden ting, vi nok også skal sige, det er, at regel 13 er jo ikke, eller regel 11, eller begge regler i hvert fald, er ikke noget, der er godkendt endnu. Det er noget, de diskuterer, så, og det er også det, vi diskuterer nu, om hvordan de kan lave reglerne bedre for os alle sammen på nettet. Ja, fordi lige nu, så er det, at den måde EU fungerer på, det er, at de har tre valg på det her. Altså, de skal votere tre gange, før det bliver officielt implementeret. Lige nu har de accepteret det to gange, faktisk. Og her om snart, så er det, at de skal sørge for at vote det for tredje gang. Og når den bliver votet ja på, så ender det altså med, at det bliver implementeret. Og hvis man skulle ændre i det, så kræver det altså tre gange igen. Og det er ikke bare noget, man kan lave over tre dage. Det kræver altså rigtig lang tid, før at, der bliver lavet noget på det her. Og det er det, vi skal sørge for, at vi forhindrer. Fordi hvis vi bare sagde, okay, lad os bare implementere det, og så tænke, hov, det er sgu da forkert det her, så tager det altså ikke bare lige i morgen at ændre i det her artikler her. Så det er vigtigt at sørge for, at man kan undersøge mere omkring det her, og så få sørget for, at politikerne får besked om det her. Lige nu, og faktisk, der kommer længe ned i beskrivelsen, hvor man kan se alle de politikere, som er i EU fra Danmarks side af, og så sørg for, at de kan på en eller anden måde ringe til dem, på en eller anden måde skrive til dem. Sørg for, at de får besked omkring de her problematik. Det sjoveste var faktisk, at... nu skal jeg se, om jeg havde den her et eller andet sted. Ja, det var... Nu skal jeg se, hvad den... Han hed... Yes, Jens Rode. Han er også i EU's... Eller han repræsenterer EU for Danmark. Han er meget med på det her.
han er faktisk, han synes det er rigtig godt, fordi han skriver her som quote: "To års kamp for kunstnernes ophavsret nåede en milepæl med vedtagelse af parlamentets lovforslag i dag. Nu begynder vi forhandlingerne med rådet og kan forhåbentlig snart sætte en stopper for verdenshistoriens største tyveri af ophavsret." Så man kan høre, at man er meget med på det her. Han synes, det er rigtig gode ting. Hvilket jeg synes er måske lidt... Næh. Så man skal nok ikke stemme på ham, hvis man er meget på nettet til folketingsvalget, hvis der kommer sådan, når det kommer på det tidspunkt. Så ja, jeg vil sørge for, at I undersøger politikerne. I sørger for, at I stemmer på de politikere, som er imod det her artikel 13. Eller sørger for i hvert fald at kunne ændre i det, eller spørge politikerne om det. Så det håber jeg, at folk vil kunne gøre. Så jeg ved ikke, om du havde nogle andre tanker? Altså, hvis det ender ud og bliver så galt, så er der en løsning. Det er at gå hen på det, man kalder for the dark web. Og nu ved jeg godt, der nok sidder nogen ude og tænker, hvad er det for noget? Er det farligt eller sådan noget der? The dark web er ikke farligt som sådan. Du skal bare passe på, ligesom på internettet. Du kan også rode dig ud i farlige ting på ganske millennial. Du kan også rode dig ud i nogle farlige ting på Google, hvis du søger efter børneporn og så videre, så kan det spore os. Men pointen er, på the dark web, der er ikke censur på det. Det vil sige, at du kan gøre alting stort set. Og selvfølgelig er det godt, vi har rammer på internettet, der gør, at visse ting ikke kan blive vist. Men samtidig, når vi begynder at censurere ting, så begynder vi også at stille flere spørgsmål til, er det okay at gøre det her? Må vi gøre det her? Og det største problem, jeg egentlig ser i det, det er, at fra nu af, så bliver der forskellige bokse af farvegrupper på internettet. Altså os, som ligger helt nede i bunden, og den mindste farvegruppe, som ikke rigtig har noget at sige. Så har vi artist, altså musikere, mindre tv-programmer, større tv-programmer, musikproducenter, og så helt øverst har vi YouTube, Google, Twitter, alle de der sociale medier, som er den højeste ranket på internettet. Det er ikke nogen god tankegang på nogen måde, at vi bliver sat ned i den laveste ende, fordi det er os, der bruger det. Det er os, der er hele internettet som sådan. Altså resten af det, det er bare virksomheder og ting, man enten kan høre, eller ting, der bliver solgt på nettet. Og hvis du ødelægger alle de ting, så bliver internettet mere eller mindre ubrugeligt. Især dermed, at du siger, at hvis man skal linke til noget, så skal man begynde at betale. Det er fuldstændig åndssvagt, fordi hvem skal så høre musik mere? Hvordan kan man dele musik længere? Så ødelægger man hele den pointe med at have internettet. Pointen med at have internettet for mig, det er, at man kan dele sine interesser med andre mennesker, der har samme interesse. Det er det i hvert fald blevet til. Så jeg synes, det er rigtig åndssvagt, at man ødelægger alle de ting, vi var glade for i forvejen. Og hvorfor skal nogle gamle mennesker i EU blande sig i det? Jo, det er super irriterende, at ens musik bliver stjålet. Men er det sådan et stort problem i dag, når vi tænker på, hvor god YouTube er til spots noget her? Nu ved jeg godt, der findes... Nu ved jeg godt, man kan smide film op på 1-2-3 movies, og så bliver ens film stjålet. Men så igen, der findes Netflix. Der findes tusindvis af tjenester. Folk giver penge til hver måned. Så jeg forstår ikke, hvordan det kan være sådan et stort problem. Eventuelt Spotify og iTunes kan du så bruge til musik, ikke, på din mobil. Og YouTube har de der YouTube Premium nu. Så man bruger masser af penge på internettet. Jeg forstår det ikke. Man vil altid kunne finde en anden måde at stjæle det på. Så går man på det dark web og stjæler musikken der. Der er ikke nogen forskel, man finder bare en udvej. Så jeg er helt enig. Det her, det er alvorligt, og lige nu så står jeg bare sådan lidt med tomme hænder, fordi det her, det er virkelig vigtigt, at folk sørger for, at de får beskeden ud omkring det her. Og det eneste, man skal gøre, det er at kunne snakke med politikerne om det her. Sørge for, at man kunne i det mindste ændre i reglerne. Ikke slette det fuldstændig, men bare slette dem. Eller ikke slette dem, men bare sørge for, at man kunne ændre i et regler. Sørge for, at det er lidt mere tilgængeligt, eller lidt mere,
sørge for, at man ved, hvad det helt præcist er, hvilke platforme man må bruge det i, hvilke ting er det, man kan gøre det med, og så videre. Fordi, fordi lige nu så siger det bare alle medier, og alle medier, det er altså virkelig mange medier, altså det digitale medier, det er alt muligt. Så det her er virkelig åndssvagt. Så jeg håber virkelig, at folk vil sørge for at kunne stemme på politikerne, som går imod de her artikel 13 og 11, og sørge for i det mindste at snakke med politikerne omkring, hvilke ting der kunne gøres for at forbedre artikel 13 måske. Det kan være, at de hører på os på den måde. Så yes. Men et andet problem er måske også bare, at nu ved jeg godt, det er måske lidt generaliserende, det skal jeg kunne sige, men mange mennesker er ikke interesseret i politik længere. Der er mange, der ikke tænker over, hvad politikerne går rundt og laver. Det tænker bare, ja, de klarer sig fint, ja ja, men på et eller andet tidspunkt, så laver EU en regel 13, og så er det allerede galt der. Nu ved jeg godt, vi ikke har en særlig stor indflydelse på det, men samtidig har vi valgt, hvad for nogen, der skal ind i EU. Så jo, vi har magt til at kunne gøre en forskel. Så når vi begynder at falde i søvn og tænker, ja, de klarer sig, så går tingene galt. Og det tror jeg, folk bliver nødt til at indse, at ting går galt, hvis man bare enten stemmer på, ja, vi stemmer på ham, eller man stemmer blankt og tænker, de klarer sig. Men når man stemmer blankt, så siger man egentlig også bare, jeg har ikke noget indflydelse, jeg vil ikke blande mig, jeg skal ikke gøre noget her, Danmark må klare sig selv. Og så er man givet op. Så siger man egentlig, verden må klare sig selv, alt hvad verden giver mig, sådan er det bare. Altså, Jamen, jeg er helt enig. Altså, vi stemmer jo på politikerne. Det er os, der får de gamle med ind på EU, og hvad hedder det? Det er os, der får de gamle med over på, på regeringen. Og vi skal sørge for, at os unge, vi kan sige vores mening omkring det her, og sørge for, at skoler, men ikke bare os unge, men generelt, børn, voksne, gamle, alle mennesker, de får besked om det her. Det kan godt være, at de måske ikke forstår så meget af det her, men pointen er mere, at vi skal sørge for at redde vores internet, fordi det her, det ender med, at vi kan, at vi bliver fuldstændig restrikteret, vi bliver sådan en form for Nordkorea på internettet, så må vi ikke gøre noget som helst på EU, og det sørger for os, at os, der laver YouTuber, vi kan ikke lave ordentlige YouTube-videoer mere. Vi må ikke bruge noget musik, vi må ikke quote nogen, vi må ikke linke til noget som helst. Og det er det, der er problemet her. Så jeg håber virkelig, at folk er interesseret i at sørge for at dele den her viden ud til folk, eller lave deres egen video omkring det her, eller sørge for, at man undersøger mere omkring det, gør noget ved det her i hvert fald. Så til sidst vil jeg bare sige tak, fordi jeg har set med. Og jeg ved ikke, om du har nogle afsluttende ord? Jo, jeg har faktisk lidt mere, hvis jeg lige må få det med. Selvfølgelig. Nu snakker vi om det her med, at hvis du sender et link, eller laver et link ned i beskrivelsen, så skal du begynde at give penge for det. Det var i hvert fald sådan, jeg forstod det. Jamen, det er det også. Problemet er bare, nu har jeg en YouTube-kanal, hvor jeg fokuserer på fyrværkeri og snakker om, hvad de bedste priser er og sådan noget der, og giver anmeldelser. Det lyder måske lidt underligt, men en interesse er en interesse. Det skal ikke forstås. Enten er man med i det, eller så er man ikke med i det. Sådan er det med alting. Men der giver anmeldelser. Feedback på, hvad jeg synes, der er godt, hvad jeg synes, der er dårligt. Problemet er bare med det. Jeg har masser af mennesker, der ser mig. Jeg har et rimelig stort antal seere hver dag. Og hvis jeg ikke må få lov til at gøre det mere, så mister de også promovering, de her forskellige forretninger. Så det kan godt være, at det hjælper nogen. Musikartist, store pladeselskaber, som er helt vilde med det her, store tv-programmer, men samtidig ødelægger man også bare alle de her små ting, som bygger på, større virksomheder, fordi en butik starter jo helt ned i bunden, og så bygger man op. Men hvis man ødelægger, startklodserne af, så bliver der ikke nogen bund. Så er det bare, så bliver man, hvad kan jeg sige, jeg har lige ordene her. Så i fremtiden, så er det kun, det lyder så godt.
Så tænker du på startklodserne, eller? Jeg tænker på... Fundamentet bliver ødelagt på den måde, eller hvordan? Ja, prøv lige. Fundamentet bliver de samme virksomheder, de samme musikselskaber, for evigt og altid. Fordi når Real 13 bliver indført, så har de monopol på stort set alting nu. Fordi startklodserne er ødelagt, ja. Der er ikke noget skelet mere. Det er fuldstændig ødelagt, ja. Det er fuldstændig ødelagt, ja. Fordi jeg kunne huske, Lennart, han har skrevet en kommentar på min video, hvor jeg også snakker om det her Real 13 noget. Han sagde, at han så nogle YouTubere, som lavede covers af musik. Mm. Specielle covers, af hvad jeg kan forstå. Altså ikke bare en cover, hvor man spiller en sang og spiller de samme akkorder på gitaren, men ligesom laver noget ekstra på det. De er blevet populære på at gøre sådan noget der, og lave mere musik i fremtiden, og lave musik, som de er blevet kendt for. Men hvis du ødelægger startklodserne af, så bliver der ikke noget musik i fremtiden. Eller det gør der nok, men så ødelægger du bare en masse muligheder for kunstnere, fordi mange kunstnere, de benytter sig af YouTube. Man tegner, så benytter de sig af YouTube, fordi man møder folk med samme interesser. Det er hele pointen med YouTube. Men hvis du ødelægger alt det af, så bliver der ikke noget internet mere. Så bliver det bare monopol af Google, YouTube, Twitter, alle de her store medier, store virksomheder, har bare monopol på det hele. Og så bliver det bare en stor og kedelig grå verden, hvor vi engang havde nogle valg, men vi fuckede op, fordi vi sov. Og det sidste, som jeg synes er rigtig træls, det er, at hvorfor skal EU gøre det her? Burde det ikke være folk på internettet, der lavede de regler her? Eller i det mindste stemt om det? Det er trods alt os, der er brugerne, og det er trods alt os, der burde vælge, eller burde ligesom træffe valgene. Jeg ved godt, at man stemmer på politikere, og det er også min pointe igen, at vi skal lade være med at sove. Man skal huske at stemme på de korrekte personer, så de rigtige beslutninger kommer hen til EU. Så ja, det var det sidste, jeg havde at sige. Jamen det, jeg er glad for, at du kommer med de ord her. Så jeg håber, at du eventuelt havde lyst til at lave en video omkring det, måske undersøge det lidt nærmere, eller eventuelt dele nogle andre videoer. Der kommer link ned i beskrivelsen til dem også, ud til folk. Og ja, jeg håber, at folk forstår det her. Det er virkelig vigtigt. Så jeg vil gerne sige tak for Mr. Crafter for at være med til det her. Jeg håber, at du har spredt budskabet. Det bliver en hyggelig podcast. Så yes. Jeg vil sige tak, fordi I alle sammen har set med. Og jeg håber, at vi kan redde internettet på det her. Så tak, fordi I har set med. Vi ses til næste gang. Peace! Adios! Nice.